Thank you Hej, okay, alle sammen velkommen til Repairguide.dk Jeg talte her i en video for eksempel til siden om noget såkaldt koplys, COB-lys øh, som er noget øh, lys, der er diffuset så at sige fra starten af på de her strips og øh, det er det, fordi det hedder COB, det står for Chip On Board. Man har altså chippen direkte på PCB'en. Vi skal nok snakke om det lige om lidt, men rigtig lækkert diffus lys. Det er særdeles velegnet til at sidde under køkkenskab, overskab og i den dur, hvor man vil have noget, noget godt arbejdslys. Så er det ekstremt fleksibelt, og så er det nemt at sætte op. Du skal ikke have noget smart home eller ekstra controller eller noget som helst du skal egentlig bare have en 230 volts adapter til 5 volt, altså en ganske almindelig mobillader, som jo får billigt på nettet, så er du op og kørende med et højkvalitetslys. Jeg skal nok linke til alt det her nede i beskrivelsen, men det her COB-lys fås i alle farver, skulle jeg til at sige, altså inden for den hvide nuance, 2700, 3000, 4000 Kelvin, som er naturlig hvidt, hvor de 3700 er i den varme spektrum, og så helt op til 6000 og 6500, øh, hvor det bliver altså lidt koldt hvidt, øh, med mulighed for en lille smule blålig skærm. Det kommer selvfølgelig an på den applikation, øh, det sted, man skal bruge det her lys, hvad for en Kelvin man ønsker. Og så skal vi tale om trådløst skabs skuffelys, som heller ikke kræver noget som helst smart home. Det er genopladelige lysstænger, man kan sætte i sine skabe eller sine skuffer. Ved hjælp af sådan en lille magnet i klask, så sidder den der, og så har man lys, når skuffen åbner, fordi der sidder altså sådan en motion sensor på. Så tænder lyset i skabet eller skuffen, og når man skal have lavet det her lys, så hiver man bare det her af, fordi det sidder med magneter, så lader man det på en 2-3 timer, og så har man lys igen i sin skuffe eller skabe i flere måneder. Så der er ikke noget af det her udstyr, du ser i dag, der kræver noget som helst smart home. Så alle burde kunne være med her. Det er faktisk ikke særlig dyrt, noget af det her. Heller ikke det her koplys øh, på de her light strips her. Det er ikke farvelys, men det er rigtig lækkert øh, hvidt lys. Så lad os gå over og kigge, hvad Repairguide.dk har fundet på, og snakke lidt om, hvad det her koplys øh, egentlig er for en fisk. Ja, lidt koplys og lidt lysstænger skal vi kigge på i dag. Som sagt, der er ikke noget af det her, der kræver, at du har noget som helst smart home. Så alle derude kan altså være med, hvis man står og søger efter noget lys. Noget lækkert lys, som ikke koster særlig mange penge. Og når jeg siger ikke særlig mange penge, så er det her faktisk COB-lys, som er på 2 meter. Og øh, koster omkring 111 kroner for sådan en lightstrip. Og jeg har købt øh, lidt forskelligt. Øhm, selvfølgelig har jeg købt fra BTF Lightning, som laver meget, meget høj kvalitet. Koster stadig ikke særlig meget. Undskyld, jeg larmer. Lad os lige pakke det her ud. Det er 3000 Kelvin fra Pautix. Og Pautix har jeg taget med, fordi de tilbyder altså noget dimmer på lightstrippen i øh, forvejen. Uh, hvor at uh, BTF-lightning fås altså ikke med uh, dimmer på. Det var uh, 3000 Kelvin. Der er noget uh, holder med til her. Vi kan lige flytte de her lysstænger. Og det her det var en 4000 Kelvin. Uh, Pautixen her fås også i en model med en remote. Uh, 111 kroner. 105 kroner ish, tror jeg nok det er. Hvis du vil have Pautix'en med både remote og dimmer på her, så er det omkring 126 kroner. Så det er jo altså ikke særlig mange penge for det her. Lad os da se, om vi kan få det her pakket ud. Og her er controllerdelen til Pautix med on-off og så dem op og dim ned. Og ifølge beskrivelsen skulle der altså være memory på den her pautix Strip, så hvis man tænder det på, eller tænder og slukker det på 230 volt siden eller 5 volt siden her, så burde den altså tænde på den styrke, den var sidst. og sådan her ser et koplys ud. Selve dioden på det her er altså monteret på PCB'et kontra smd lys jo, som sidder i en æske. Det vil sige, at det her er også ekstremt fleksibel. Altså det her, det gør man bare ikke med SMD-lys, så har jeg allerede ødelagt banerne på, øh, på min lightstrip. Men med koplys er det altså ikke noget problem at være så voldsom og lave nogle meget, meget øh, skarpe buk. Øh, nu kan vi så se, når jeg nu tænder strippen, så kan vi se, om, øh, om jeg fik ødelagt den. Det var Pautix'en, og så har vi øh, BTF Lightning i to forskellige farver. Og det er jo altså mere eller mindre man til. Jeg skal ikke kunne sige at kvaliteten af det hvide lys, men hvis man sådan læner dem op mod hinanden, så er de jo fuldstændig ens. Og man kan også. Der er skærmærker her, som I kan se, næsten 1 centimeter, og så kan man ved hjælp af en cob connector så kan man altså også connecte det her op, og så får man heller ikke de her dark spots, de her mørke spots. Sådan en COB-light her, den er med 320 LED'er per meter. 320 LED'er per meter. Helt op til 480 LED'er per meter. Det er. Helt ekstremt. Og så er det som sagt ekstremt fleksibelt det her. Kontra SMD-lys har det her også en langt bedre spredningsvinkel. 180 grader får du spredning af lyset, hvor SMD er på omkring 120 grader. Alle COB-strips her kan dæmpes. Ulempen ved dem her er så, at de afgiver cirka omkring 100 lumen per watt, hvor SMD altså kan afgive op til 150 lumen per watt eller mere. 50.000 timers levetid. Og så anbefaler man, at man sætter det her i en eller anden form for aluminiumskin, som man altså kan komme, komme af på, på varmen her. Koplys i 5-volts-versionen her fås koplys kun i 2 meter. Hvis du skal op i længere træk, altså 5 meter eller mere, så bliver det 12, 24 eller... 48 volt faktisk fordi at øh, der er simpelthen ikke power nok i 5 volt til at, at drive sådan en COB-strip her i mere end, end 2 meter. Og hvis du har et sted øh, hvor du har brug for en meget meget smal lightstrip nu den her, så vidt jeg husker 10 mm. hvis du har et sted øh, du har brug for en meget meget smal lightstrip, så kan en COB-strip fås helt ned til 4 mm i bredden. Det svarer næsten til kun den her til lys, øh, klistret her ovenpå havde jeg nær sagt. Men helt ned til 4 mm kan du altså få sådan en kopstrip. Så du kan få det meget, meget smalt, hvis du har et sted, hvor der skal være lys, men nærmest ingen plads. Men lad os prøve at tænde sådan en strip her, og jeg har taget en powerbank med, så det er jo bare derude af. Vi kan jo tage den her Pautix og tænde den. Jeg skruer lige ned for mit øh, lys herinde på kontoret her. Og på Pautixen her, den købte jeg så ikke med en remote, men jeg købte den med en dimmer. Vi kan tænde og slukke den her. Og så kan vi dimme den. Som sagt, alle kop strips kan dimmes. Jeg kan godt se, på den her kan jeg godt se de små dioder imellem. Jeg ved ikke, om det syner på kameraet. Men meget, meget lækkert lys er det. Og lad os prøve en gang at skrue op for det der. er Godt med smadre på. Lad os nu sige at øh, den sad under et skab og lyste nedad. Så vil jeg få et øh, ret lækkert, lyst faktisk, og som jeg sagde, det her det er mega fleksibel. Det her det gør man altså bare ikke på en, øh, en SMD lightstrip. Øh krøller det her fuldstændig sammen. Øh, det det er uhørt, så vil jeg i løbet af 4,5 nanosekund så havde jeg ødelagt uh, de små fine baner på en almindelig SMD lightstrip, men det kan man altså med koblys, man kan virkelig klemme det her uh, fuldstændig og dreje og vinkle det som man vil, og man kan også skære det uden at uh, der sker noget, og skærmærkerne er nærmest en centimeter fra en og så kan man ved hjælp af en speciel kopkonnektor, kan man altså samle det her det her det var 3000 Kelvin lad os prøve en gang og se om vi kan se forskel på uh, BTF lightstrippen som er på 4000 Kelvin og det var faktisk den her pakket ud der er så ikke nogen dæmper på den her uh, fra BTF Lightning så skal du have en dæmper på 5V siden så der er sikkert masser af lys på her Masser af lys. 4.000. Vi kan da lige se, fordi jeg har da to udgange på den her. Ja, der er lidt mere varmt lys på Pavliksen. Skulle jeg ikke lige se, om jeg kunne få dem her lagt lidt ved siden af hinanden? I kan sikkert ikke, fordi kameraet. Øh Justere op for det her, så kan I nok ikke se forskellen på de her to, men den her Pautix er altså en lille smule mere yellow i det end øh, BTF Lightning øh, strippen, som er på 4000 Kelvin, altså naturlig hvid. Men ellers så er de øh, faktisk fuldstændig identiske, de her to strip. Det bliver meget svært at filme det her, og kameraet går også lidt amok i forhold til autofokus, men øh, jeg, kan, jeg ved ikke, om I kan se øh, forskellen, men, men der er altså 1000 Kelvins forskel på de her to. 3000 på Pavteksten og 4000 Kelvin på, på BTF Lightningen. Og faktisk følger der til BTF Lightning, der følger faktisk en kop cop-connector med. Så kan I se den. Så kommer den her lille cop-connector altså ned, og når man klemmer den her ned med en tang, så kommer den ned og får forbindelse. Det er jo kun plus og minus på sådan en kop. Øh, men virkelig, virkelig lækkert lys til nogle meget, meget fornuftige penge. 2 uh, meter uh, koplys uh, for omkring 110 kroner, 105 kroner. Lidt afhængig af mærke. Men uh, om du køber en, uh, en Pautix eller du køber en uh, BTF Lightning, uh, det har altså ikke den store forskel, sådan rent lysmæssigt kan jeg se. Uh, der er lidt connector med til BTF Lightning, men, men der er altså ikke nogen dimmer med til BTF-lightning, som der er til PowTix'en, og den fås også med en remote, så du kan tænde PowTix'en med en remote, øh, hvis ikke du bruger en hot øh, sådan en smart plug til BTF-lightstrippen. Men super lækker belysning, hvis man har brug for noget øh, belysning under sine overskab eksempelvis, eller et andet sted, man øh, kræver noget lækkert diffus lys øh, i det hvide spektrum. Absolut lækkert lys. Og så skal vi kigge på lidt øh, trådløst lys, som jeg kaldte det. Altså noget, også noget skabs- eller skuffebelysning. Jeg har købt lidt øh, forskelligt. Jeg har købt tre forskellige øh, lysstænger på Amazon, som jeg ville øh, teste. Øhm, jeg har egentlig bare taget noget lys, der var fornuftigt i pris. Øh, det koster omkring en øh, 100-kroneseddel, for den lille her koster en 100 kr. Seddel, 104 kroner. Og så er der en 2 her øh, til 140 kroner, og den her, den er lidt længere, den er 23, cm i bredden, den koster 150, øh, og den her 20 cm, som I kan se på, på æsken, jeg tror ikke, der står nogen mål på den her. Vi får et par lysstænger, det er jo altså ikke raketvidenskab, det her, må jeg så sige, Uh, selvfølgelig nogle magneter med, det er det, jeg talte om, man sætter noget magnet på, og så uh, kan du nemt, bum, lige sætte den i skabet, eller skuffen, uh, og så er der et ladestik her, et eller andet sted, der er faktisk, <laughs> altså på en enhed til en 50'er, der er uh, USB-C uh, opladning, det er fuldstændig sindssygt, at nogle af de store spillere på markedet, ingen navn nævnt, ingen glemt, men uh, de engang i dag, kan finde ud af at sætte USB-C på, når en uh, Ching Chong kan, så har vi en on funktion som er permanent on. Vi har en off position og så har vi en auto. Det vil sige at når der er motion foran den her lightstrip eller den her lystang, når der er motion foran den her så tænder den. Men den tænder kun hvis der er tilstrækkeligt mørkt i rummet. Så lige i øjeblikket kan jeg se, at der sker ikke en dyt, fordi at jeg har så meget kontorlys. Lad, prøve. Lad os prøve en gang at slukke lyset. Og så bevæger jeg mig og ser. Ja, så blev den altså tændt, den her lille lightstrip-stang. Hvorfor kalder jeg den lightstrip? Det er det ikke. Den her lille lysstang blev altså tændt, og så har den en eller anden timeout. Manualen siger 600 mAh batterier i den her model, og kan klare op til et par måneder, hvis den står på auto. Så siger manualen, et par måneders strøm har du i forhold til tændt sluk. Det kommer selvfølgelig an på, hvor mange gange du åbner det her skab eller skuffe. Omkring 3-3,5 times opladning, og så er du good to go igen. Men 104 kroner for sådan en 2 pack her af de her Anupu og jeg skal nok linke til det ned i beskrivelsen. Men vær opmærksom på, at de tænder altså kun de her, hvis der er tilstrækkeligt mørkt. Øh, er der lys som nu? Vi kan sætte den over i auto igen. Er der lys som nu? Jamen, så er der ingenting, der tænder. Vi slukker lyset, bevæger os, sådan der. Så øh, er der altså motion detection på, og øh, den slukker efter 30 sekunder den her, hvis ikke jeg fik sagt det. Så lad os hoppe videre til den her wheeler som er på 20 cm, og igen, der er også øh, magneter med til at montere bagpå. Og så kan I se her, jeg har haft min lille Kefili adapter på her til at lade dem her. Den tager jeg lige af. Det er Micro-USB, der sidder på den her. Et stykke Uiler, jeg ved ikke, hvordan man siger det, på 20 cm. Der er også en motion detector på den bliver opladet via micro USB som sagt. Så er der en tænd/sluk knap her. Nu er den altid tændt. Et tryk mere så blinker den lidt par gange, så bliver den sat over i auto, og detekterer altså motion, men den er også præget af at der skal være en vis mørkhed, en vis mørke i rummet før at den virker, og vi kan lige gå over, og så off, tredje tryk så off et tryk mere. Så har vi altså en dimmerknap her, man kan holde den inde og så skrue op for den. Jeg tror faktisk, den, hvis vi lige slukker den, ja, den husker dimming level, så hvis man holder den ned igen, jamen så skruer den ned, og det husker den sikkert også. Ja, den husker altså den dimming level, den var på. Vi kan sætte den over i auto, og så er der selvfølgelig ikke noget lys, der tænder, før at der bliver mørkt nok. Så er der mørkt herinde, og hvis jeg bevæger mig, ja, så tænder den altså prompte. Og den her har en timeout ifølge manualen på 20 sekunder. Så slukker den her altså automatisk. De øh, koster øh, 140 kroner, tror jeg nok, for sådan en 2-pack bygget i aluminium. Og selvfølgelig også med magneter og opladerkabler og det hele. Men oplades øh, via micro-usb og ikke USB-C. Men selvfølgelig noget. Øh, større lysflade, og her er det lyset meget, meget diffust i forhold til, til den her Over, Der kan man altså godt se uh, dioderne igennem. Sådan, så kan I godt lige se dioderne igennem, selvom i kamera går lidt amok autofokusmæssigt, men, uh, men det kan man altså. Man kan ikke se dioderne på den her stang, men man kan godt se dioderne på den her stang. Så lad os kigge på den uh, sidste. Super, super anvendeligt lys til skabe og skuffer. Og her er der selvfølgelig også kabler og magneter og det hele med. Forskellen øh, på de her to, hvis vi lige tænder, I kan også, man kan også se dioderne på den her stang. Så kan I se dioderne, hvordan de ser ud. Det gør nu ikke så meget, når, når lyset først sidder i skabet og skuffen, så er det nok fuldstændig lige meget, at man kan se dioderne. Men forskellen på den her stang og de her to koster 150 kroner for sådan en to-pack her. Men det der er fedt ved den her, det er, at den har en setting, der hedder Altid uh, Motion Detection på, uanset hvor, uh, hvor lyst eller mørkt det er. Så det har måske en fordel, hvis vi går ned her. Nu sidder jeg helt stille. Sådan der. Og der er meget lyst herinde på kontoret. Hvis jeg bevæger mig, så skulle den gerne tænde. Og det gør den også med det samme. Jeg har faktisk testet, testet, den her. Den har en ekstrem lang rækkevidde. Så hvis jeg skulle anbefale noget af det her, så ville det være det her sæt. De her to stykker til 150 kroner. Også fordi den har den her settings med, at den kan tænde, uanset hvor lyst eller mørkt der er. Men den har selvfølgelig også, hvis vi slukker igen, så har den den her dusk månesettings settings herovre. Så nu er der ikke noget, der tænder. Hvis jeg nu slukker lyset herinde, så er der meget mørkt, og hvis jeg bevæger mig, ja, så tænder den. Det gjorde den anden hårde så også den største auto, men øh, så tænder lightstrip'en, eller den her lysbar, altså. Æh, men jeg vil jo nok sætte den. Hvis det var mig, så ville jeg nok sætte den dernede i altid, hvis jeg skulle have den siddende i en skuffe øh, eller et skab. Så det er nok min anbefaling, øh, de her. Den hedder ikke noget specielt, men jeg skal nok linke til den dernede. Den vil jeg nok bruge i en skuffe eller et skab. Det giver et rigtig godt lys. Ja, man kan se dioderne, men det gør nu ikke så meget. Manualen siger så, at den her faktisk har endnu mindre aktiveringstid. Den går ud efter allerede 15 sekunder. Men skal du ned i en skuffe eller et skab, så, så er 15 sekunder sikkert alt rigeligt tid. Og det sparer jo altså på dit batteri i den lange ende. Også micro-USB-ladning ikke noget USB-C desværre på den her, men øh, så kan man jo altså bruge sine små kæfelige adapter som jeg gør, og så er man jo fuldstændig fri for hvad type kabel man øh, lader med, fordi så er det bare sådan et magnetisk cabley kabel på, men øh, nogle rigtig fede små lysstænger, som er ganske anvendelige i din skabe skuffer, eller et andet sted, hvor det lige skal tænde et kort øjeblik, når der er noget bevægelse omkring. Ja. Ja, lidt COB-lys fra Repair Guy i dag, og så lidt trådløst han har sagt skuffelys, hvis man har nogle steder, man godt lige vil have oplyst. Når man nu åbner skabet eller skuffen, så må der godt lige tænde lidt orienteringslys. Så er det her også en mulighed med sådan nogle af de her lysdænger, som altså er genopladelige og kan holde i flere måneder og lades ganske hurtigt i løbet af en 3-4 timer. Så er der øh, flere måneder strøm med dem her. Links til det hele nede i beskrivelsen og så have en fantastisk søndag. Vi ses snart igen. Har det godt. Ha hej hej.